Mød fru Hansen. Fru Hansen har levet et langt liv. Med mand, børn, børnebørn og en masse venner. Igennem årene har fru Hansen samlet rigtig mange minder og rigtig mange billeder. Yderst dyrebare minder og billeder. Faktisk så dyrebare, at hun elsker at fortælle om de gode gamle dage. Og deler gladeligt alle historierne med alle. Men fru Hansen vil gerne dele med endnu flere. Og en dag læser hun om dine fotos i avisen. En service, som indscanner billeder hurtigt, nemt og billigt. Det var jo en god idé. Så derfor besøger hun dinefotos.dk, hvor hun bestiller en kasse, der sendes hjem til hende. Der gik kun et par dage, og så modtog hun en kasse med forudbetalt porto, så det eneste fru Hansen skulle gøre, var at fylde kassen med billeder. Derefter skulle hun aflevere den på posthuset, der sendte den tilbage til Dine Fotos. 7 dage senere kom kassen så retur til fru Hansen igen, med alle billederne. Og selvfølgelig en USB-nøgle, som hun bare skulle sætte i computeren for at se alle sine billeder. Herefter var det ikke længere noget problem at dele billederne og minderne med alle vennerne og familien. De kunne fx deles via Facebook, hvor alle nemt ville få adgang til dem, og på den måde blev alle billederne og minderne videre for evigt.